Hvad så, Aalborg? Fantastisk. Hvor ser I godt ud? Lige om lidt, så skal vi have den officielle åbning af vores musikfestival. Men allerførst, så som nogle af jer allerede har opdaget, så har vi jo fået besøg af selveste Aalborg Garden. Og de vil spille vores traditionsrige slagsang, som vi jo spiller hvert år. Men i år er det altså med hjælp fra Aalborg Garden, sammen med nogle fem fantastiske sangerinder her fra Aalborg. Værsgo. Aalborg Garden og til vores fem sangerinder her fra Aalborg af. Nu er vi klar til at åbne musikfestivalen.